når den første sten er kastet, er der ingen vej tilbage. Goddag, og velkommen til Operation C. I dag skal vi kigge på nye type forældre. Kølingforældre. De er kommet til inden for de sidste 5-10 år, og det er forældre, der vil gøre alt for, at deres børn får det mest perfekte liv, som overhovedet muligt. Vi skal inden for at se hos nogen her. Goddag. Goddag, og velkommen tilbage til Operation C. Vi kommer ind for Vassandra. Goddag. Goddag. Du er mor til Lina på 11 år. Er det rigtigt? Ja, det er helt rigtigt. Ja, vi har et billede, vi lige skal vise dig. Ja. Kan du genkende hende? Ja, det kan jeg da. Kan du nævne for seerne, hvem det er? Ja, det er jo Lina. Ja. Er der nogen forklaring på, hvorfor hun er pakket ind i vat? Ja, det er der da. Altså, man skal jo passe på sine børn, men jeg tror lige netop det der, det var til fastelavn. Okay. Andet spørgsmål. Jeg sidder her med en kvittering, som vender på hovedet. En kvittering, der siger, at du hvert år bruger ca. 23.542,5 kroner på vat. Er det rigtigt? Ja, det er det jo nok, eftersom du sidder med en kvittering på det. Ja, det står lige der. Ja, jamen så... Hvad bruger du så meget vat til? Jamen altså, det bruger vi til alt her. Kan du nævne et par eksempler? Ja, altså der er jo for eksempel, når det er, at børnene de skal ud og lege ude på legepladsen, den rutsjebane derude, altså, den er stejl, så der skal man jo passe på. Den slår hårdt på numsen i hvert fald. Det er simpelthen til deres landing, eller hvad? Nej, altså du kan jo også bruge det til mange andre ting. Altså herhjemme, vi bruger ikke servietter for eksempel, fordi at vand, det suger jo rigtig godt. Ja, okay. Nå, nok om det. Jeg har et andet spørgsmål til dig. Okay. Ja. Har de nogensinde taget fri for at hjælpe deres datter med fagligt arbejde? Altså en stil eller en aflevering? Matematik måske? Nej, ikke lige så. Er du helt sikker? Altså måske lige en enkelt gang eller to, men ikke, jeg er jo ikke nogen kølingmor jo. Jeg har lige noget, du skal se. Ja? Ja. Prøv at se. Det her, det er skjult billede af dig i torsdags. Okay. Kan du bekræfte dig, vi ser på skærmen? Ja, det kan jeg jo nok godt, eftersom det er mig, der sidder der jo. Ja, vi skal bare lige være sikre. Hvis du ikke har mere tilføje, så vil jeg sige tak for i dag. Ved du hvad, det har jeg faktisk, fordi at Linas sidste stil her, den fik hun kun 4 for. Og det forstår jeg simpelthen ikke. Nej, men der er... Det gør jeg ikke. Så det vil sige, at du har skrevet den her? Nu synes jeg, du skal tage og stoppe, og så tror jeg måske lige, vi skulle finde en anden toneleje, altså. Og så færdig det ligesom være. Vi ses. Jeg synes, du har vores klipper, der. Jeg synes godt nok, I skal til at stoppe nu, ved du hvad, jeg gider ikke det her mere. Nej, ud, væk, det er væk. Ud. Helt ud. Farvel. Spørgsmålet er det måden, vi opdrager børn på i dag, eller er det bare et specielt tilfælde ved Sandra? Det er der ikke nogen af os, der ved. Er det tendensen, er det generelt? Er kølingforældre virkelig kommet for at blive? Det ved vi ikke. Det er der, vi dyrker vores sport. Den, der starter med C. Det er køling, det er et brandsjovt spil. Vi vinder igen i år. Vi kaster med sten.